Hvad er det? Okay. Hvad laver jeg? Sætter jeg ansigtet? Ja. Det er da ikke nu, du sidder og optager det, vel? Hvordan fanden er jeg sidder ude i hovedet, mand? Prøv at se der. Faktisk går det så godt i Allerød, at kommunen ifølge en undersøgelse i Berlingske er landets mest velfungerende. Det har været en sted at være borgmester. Det har sagt til flere, det er godt. Det er en frø. Det er vælgerne, der afgør det. Så det konservative Folkeparti har en vælgeropbakning på cirka 4%. Okay, det. Kan vi ikke få penge for at optage det der? Ja. Nej. Jeg får røgn i galt. Halsen, mand. Hold kæft, mand. Jeg blev helt rød i hovedet, kan du se det? Kraftigt med skjult kamera, godt det der. Kan du se det? Hvis du satte det ned på græsplænen, det der, mand. Hvis du satte det ned til gas. De ville sgu da få et tilfælde dernede, mand. Hold kæft, mand. Nu er vi normalt. Nej, vi er sgu ikke normalt. Jeg er inde bakken, sanger inder, de fremme kvinder, så sig forsvinder. Jeg er mange mile, fra bakkens hvile, og Peter Lip. Jeg er en lille kolibri, inde i midt til Tivoli. Jeg drømmer mig tilbage til den gamle pavillon, hvor tribunen var der. Farvel, skat. Jeg har jo ikke optaget det, men